Kan du sige noget? Ja. Ja. Kan jeg sige noget? Kan du smile? Ja. Kan du smile? Kan du smile? Ja, det er min lillebror. Min lille storbror. Ja, jeg er din storbror. Hvad vælter det? Så væltede den. Tak. Det var da så lidt, siger jeg. Hvad skal du nu? Så lige rundt og sige hej. Ja. Ja. Hej. Du er lige derude og sige hej. Ja. Okay, så følger vi bare efter. Og du? Ja, også mig. Og du? Gå ud og sige hej. Ja. Det er koldt. Ja, det er koldt. Og det er koldt. Det er udenfor. Indenfor. Du er lige indenfor igen. I når dem. Nej. Tak. Skal jeg gøre det? Ja. Ja, jeg er en lille skrald. Så. Så bliver vi lige her lidt herinde i stuen, ikke også? Er du færdig på det, mand? Er du færdig på det, mand? Kan du smile, Albert? Ja. Med den der hjelm på? Ja. Kan du smile med hjelmen på? Hovsa. Ups. Kan du smile med hjelmen på, Albert? Ja. Ja. Kan du smile? Ja.